Hvad siger du? Oh Jesus. You're ready for this? Yeah, ready for this. Så slemt er det heller ikke. Okay. Hvem på holdet forstår bedst norsk? Og så kan du ikke sige en af de norske. Og hvem som forstår bedst norsk? Jeg synes, ja, Hedlund er svensk, så det er for så vidt. Han forstår alt, jeg siger, så det er fint. Hvem af nordmændene taler bedst dansk? Jeg tror faktisk Sebastian. Han prater lidt dansk. Jeg tror, han prater mest dansk. Ja. Ikke dig nu? Nej, ikke endda. Måske mig? Nej, nej. Det er det. Er noget, du vil sige? Ja, nej. Okay. Hvem af nordmændene er bedst integreret i Danmark? Ja, hvem er integreret? Ja, det var Henrik eller Seb da, tror jeg. Ja, jeg tror begge to vet cirka hvor de skal. Så jeg tror begge to. Hvad er det sjoveste danske ord, du kender? Det er sjovt. Hvad betyder det? Det mest gøje danske ord. Ja, nej, altså gutter siger måske hele tiden. Det er jo kanskje, altså de siger det hele tiden. Så jeg tror det må være det, jeg vet ikke. Måske. Ja, måske. Måske. hvad hedder skateboard på norsk? Skateboard? Ja, vi siger jo, ja, vi siger skateboard, men også... Ja, hvad siger man? Hedder det ikke rullebræt? Ja, rullebræt, ja, stemmer det. Jo, du vet jo det, jeg vet ikke det. Men rullebræt? Ja, rullebræt, ja. Hvad heter det på dansk? Skateboard. Det heter skateboard bare. Ja. Ja, vi siger jo skateboard. Okay. Rullebræt, nej. Der er mange det, sjove ja, norske ord. Altså. Det siger vi ikke, vi siger skateboard. Okay, okay, fair nok. Hvem er den største sådan hyggefætter på holdet? Hvem kan godt lide at gå og lave gøje ting og sådan noget? På her på laget? Ja. Ja, det må være Mads eller Mensa, tror jeg. Ja? Ja, en af de to, det tror jeg faktisk. Hvem er holdets største Messi-fan? Her på laget? Ja. Ja, det ved du måske ikke endnu. Nej, det er vanskeligt. Jeg har ikke kjent gutter så lenge, men vi har sikkert nogle Messi-fans der. Ja. Hvem spiser det mærkeligste frokost? Kjempe. Han spiste nu netop vanlig sånn lysbrød med egg. Det var, nei, hva han spiste? Nutella? Ja, egg og Nutella. Det var helt spesielt. hvem har den dårligste musiksmak? Jeg har jo hørt noen av gutter spilt musikk, men det har vært ganske imponerende faktisk. Det har vært ganske bra, så det er litt vanskelig. Om et par uker, så vet jeg svaret på det spørsmålet. Okay. Byder du ind med noget norsk musik, eller hvad? Ikke endda. Men Sebastian har puttet noget bra norsk tunes her. Jeg tror, gutta er fornøyd, faktisk. Ja. Jeg tror, jeg er fornøyd. Okay. Hvem bruger længst tid foran spejlet? Hvad vil du være sig for? Jeg vil sige... Nah. Ja, det er vanskeligt at sige. Det er vanskeligt at sige. Jeg har ikke mærket, at nogen har brugt veldig lang tid for at spille. Så igen, om nogen... Du kan svare på det, når I skal til kamp, og der er TV og sådan noget. Ja, der skal du få spørge mig. Så får man svaret. Hvem har den bedste tøjstil, synes du? Bedste tøjstil? Bedste tøjstil? Jeg synes, OE er fin stil. Hvem bliver Brøndbys topscorer i foråret? Brøndbys topscorer? Ja, det er et godt spørgsmål. For det her, det her så jeg på i fjor. Nej, hvem tror du det bliver? Hvem scorer flest i foråret? Ja, men, ja, men det siger jeg også fra i fjor, om hvem som var næste år. Ja. Topscorer? Brøndbys topscorer må jo blive OE, da. Tror du det? Jo, det tror jeg også. Ja. Det kan også svare. Så den sidste. Hvem bliver den bedste nordmand i foråret? Bedste nordmand? I? I forårssæsonen. Og i den her sæsonen? Ja. Nej, det bliver en af os fire, da. Jeg kommer ikke til det. Jeg bliver en af os fire. Nu skal Norge indtage Superligaen, ja? Ja, jeg håber det. Absolut. Tak for det, Håkan. Tak for det.